til, folkens. Har du husket? Og denne gang har vi en Wagamow. En Wagamow, som hedder William. Han hedder William. Ja. Han hedder Jonathan, og det, ham der nørden ved siden af mig hedder Robin. Og det siger du lige bare. Hey, du ramte mig med øksen. Det er godt, du. Ja, undskyld. Ja, nu kommer jeg sikkert til at ramme. Nej, fucking spil. Hvad fanden? Nej, jeg skal bare nej. Nej, jeg fik dig. Hvad fanden? På min skærm, der står 30 meter væk fra. Hallo. Jeg har besøgt, men jeg er fucking lille. Nej! Ja, jeg kommer med besøgt, okay? Nej! Det er bare for åndssvagt. Nej! Det var det. I shoot. Du har ud, gør det. You're done gonna kill me now. I will kill you! I got you! Nej! You son of a bitch! Hey! Yeah, I stood after dig, William. Undskyld. Jeg er så dum lige nu. Hold kæft dig lidt nu! Men! Jeg dør, som der er blevet levet i længst tid. Så take it, man. Yeah! Der står edit. Nej. Nej, du har flere kills. What? Hvad? Du er så også alene, jo. Og bazooka. Ja, så derfor har jeg faktisk fået 3 kills, så videre. Jeg dræbte dig. Jeg dræbte William 2 gange. Du har fået 6. What? Jeg kan se ham. Du har fået 6. Nej, jeg er egentlig kun for sugen. Jeg er dum. Du behøver ikke skyde mere. Undskyld. Nej, det var til William. William, han stod bare. Okay, jeg tog. Hallo, jeg er død. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig! Der. Jeg venter lige på dig, Jonathan. Ja! I got you! Med bazooka. 7-6 nu. Ha, take it. Yeah! Nej, nej, what? Hvor lavt hjørne er det? Hey, hvorfor er jeg død af dig? Jo, jeg har ikke flere skud med bazooka. Jeg skal blive... Ja, vi vandt! Mhm, ja. Goodbye, og det var den episode 1 med en gæst.